skal ned. 2 kop jo. Og den ene, han har nummer 2 har sat. Ja, det er hårdt for dem. De er helt færdige. Ja, det er ikke lokale bodega. Go, go, kom så. Hvis I bliver syge, så lige spanden med det. Det må jeg gerne. Vi er ved at være færdige. Så er vi snart en, der er på den. Han tager også nu, siger han. Der var han. Han er helt færdig. Han er kollapset. Skal vi ikke lige give ham en hånd? Det var en stor job. Tak til jer andre, I gjorde det fandme.